Ja. Velkommen hertil, alle skyggeløbere. Øhm, Kigger lidt på det her framework, som er blevet sat op, så I kan se lidt, hvordan det foregår. Det hele starter med at lave et token, som har nogle forskellige ting på sig. Vi ser, hvis vi bruger Carlys gamle token som eksempel her. Et token, det starter med nogle forskellige værdier. Sådan helt basis. Men I skal jo sætte jeres egen op. Og i det her system, der bruger alle, hvad det hedder, kampagnevinduet her. Der er kun makro i det. Der kommer ikke til at være makroer på de forskellige tokens, i hvert fald ikke endnu. Så det foregår herover alle sammen. En ting, som der er i det her, som der ikke har været i andre frameworks, vi har fået, det er, når du markerer din karakter, så kan I se den øverste knap her, den hedder Display Character Overview. Hvis man trykker på den, så kommer der sådan et vindue frem her, hvor man kan se et ret simplificeret character sheet. Det er bare sådan lige, så man kan holde det meste overview. Det er sådan lidt i stedet for de der ting, der kommer frem ved siden af billedet, så man har nogle begrænsninger på, hvor meget der kan være der. Så det var også lige noget nyt, jeg ville prøve. Så der har jeg lavet sådan en. Og der kan man sådan se, hvad karakterens sådan basale stats er, hvad skills ligger på, og sådan noget der. Deres defensive rating, hvor damage levels er henad. Carly han er kommet til skade, kan jeg se. Edge level, men også noget med, hvad er det egentlig for nogle qualities og negatives folk har, hvad for nogle enhancements har de via enten cybernetics eller biomodifications og sådan noget der. Og man kan også skrive ind, hvad for noget udstyr man render rundt med, endda med sådan lige de basale stats for våben og sådan nogle ting og sager. Alt det, der står i det her vindue, det bliver sat op nede i et vindue, der ligger lidt nede i bunden herovre, som hedder Setup Manage. Alle de knapper, der er hernede, de handler om at gøre din karakter klar. Den første knap her, Armor Set, den er sådan meget... der skriver du, hvilken armorværdi din karakter render rundt har. Og der er to ting, du skal. Der er selve armors rating, og hvis du har et niveau i thermal plating, som også tæller med i den her sammenhæng. En ting, som I vil lægge mærke til med stort set alle knapper, her, i hvert fald dem i den her sektion, det er, at de går ned og læser den værdi, der allerede er på dit token. Det er derfor, der står for eksempel 4-4 for Carly her. Fordi han havde sådan en armor jacket på, tror jeg nok, som har en værdi på 4, og så har han 4 levels of thermal plating. Det har der været tastet ind her, men hvis jeg nu skulle ændre det, hvis han nu tog et andet armor på, jamen, så er det, jeg går ind og siger, at nu har han hoppet ud af sine armorvester over i en armor suit i stedet for, så jeg skal se godt ud til en eller anden funktion. Så går jeg ind og skriver 2 her i stedet for. Okay. Og så er hans værdier anderledes. Jeg ved ikke, om I kan huske, at hans defensive rating var 13 før. Nu kan I se, det er de få ting, jeg holder fast i hernede. Hvad det er nu på 11. Så det. Nå. Det næste, man kan trykke på, det er så dine attributes. Hvordan ser de ud? Det kan man så klikke ind her. Og igen vil I se, at prikkerne sidder der, hvor det der token allerede har sine værdier henne. Ikke? Den eneste, der ikke gør sådan, det er Essence, fordi at den kan have sådan den der komma-værdi. Og det er lidt besværligt at lave med de der radio buttons, så den skal man lige skrive manuelt hernede. Så kan man også gøre det med skills. Det er den sidste knap hernede. Det fungerer også på samme måde. Der kommer sådan en oversigt over, hvor man så klikker ind. Jamen, hvad er den? Og det her, der snakker vi om det basale skill levels. Det med specializations og sådan noget der, det bliver håndteret på en anden måde. Det registrerer man ikke på token som sådan. Det registrerer man hver gang, man er inde og bruger en skill. Men det kommer vi til.
Og så klikker man igen ind, hvad har man personligt i de forskellige skills her, og så OK igen, så bliver det opdateret nede på token. Så hvis man vil tilføje, hvad for nogle enhancements og sådan noget her, så kan man trykke på den her. Og der har jeg prøvet at sætte ind sådan så, at alle de enhancements, der er i systemet, de er hakket ind her, så man bare går ind og vælger. Hvis de har, hvis det så hører til en bestemt skill, den her enhancement, det er der nogle af dem, der gør. Eller hvis jeg har et level, så kan man tænde, eller man kan, til sidst kan man skrive, hvis der er et eller andet, som er relevant. Det er bare et tekstfelt, der kan man skrive stort set hvad som helst. Det kan man sætte op. Equipment kan man også sætte ind. Det kan man gøre på samme måde. Og det er sat op til, at hvis du bare skriver for eksempel hvis du har et comlink af en eller anden slags, så skriver du bare navn her. Det er jo item. Men hvis det du skriver ind, så er også et armor, så skriver du det til armor value her. Og hvis det du skriver heroppe er et våben, så skriver du damage value, attack ratings og firing modes ind. Så bliver det også samlet sammen i en fin lille parentes og smækket med ind sammen med selve navnet på dimsen, hvad det nu er. Det var det, man kunne se hos Carly her med hans, hvad det hedder, jeg skal lade kigge, han har sit equipment stående hernede, ikke? Der er godt nok et eller andet, der, jeg kan se, der er et eller andet, der har lavet en fejl eller en eller anden slags der, men i hvert fald, det ser ud som om, at det er hans Predator, der er gået galt på en eller anden måde. Der kan være alle de her, jeg lige skal kigge på det. Hvad kan I se, sådan en som Katanaen hernede, den står meget fint. Så den har en firing mode. Det skulle den nok ikke have haft. Jeg ved ikke lige, hvad fanden der foregår der. Det har set fint ud indtil videre. Nå, der kan være noget, jeg lige skal tjekke. Men det er det, der er i hvert fald er tanken med det. Og så er der også noget, hvis man vil indsætte sine qualities og sine negative qualities og sådan noget, at det er fordele og ulemper og sådan noget, som folk har. Den her NPC-type knap, den er stort set kun til Gmon til at lave. Der kan vi se, her har vi for eksempel sådan en Mafia-gun, der er, at det her system har det sådan, at de NPC'er, man møder, er bygget op på en lidt anden måde end karaktererne, eller kan i hvert fald være det. Og hvis de bruger de regler, jamen, så bruger man den der knap til at markere, hvad det er for en type token. Og så skifter den selv rundt mellem måden, penalties og sådan nogle ting, så jeg bliver regnet ud på. De er nemlig anderledes for NPC-tokens, hvis man vil bruge de regler overhovedet. Men det er i hvert fald det, man bruger den knap dernede til. Nå, når man så har lavet sine karakterer og sat de værdier ind, man har lyst til det, så kan vi begynde at kigge lidt på de andre ting. Jeg vil lige sige, der er den der knap nedenunder Display Character Overview, der hedder Roll D6. Det er sådan en gang imellem, for man bare behov for at rulle en ekstra D6. Det er for eksempel, hvis man bruger Edge på at rerolle en enkelt terning i det der, man lige har slået, så kan man trykke på den. Pling! Så kommer den frem og fortæller dig, hvad du slår. Og om det er et hit eller ej. Det skal vi huske. 5 og 6 er altid et hit. 1-4 er aldrig et hit. 1 kan være problematisk nogle sjældne gange 1 og 2. Men så kan man bare rulle det ud af. Men den mening er det, at det er den, man bruger, hvis man lige skal rerolle en enkelt terning, så gør man det med den der. Men ellers så er det næste felt herovre, det her med checks, det er der, hvor det sker. De to basale knapper er, eller okay, det vil sige, den allermest basale knap, det er den, der hedder Generic Pool Roll. Den laver næsten ingenting automatisk, hvis du trykker på den. Der siger det bare, hvilken pool size der regner. Det eneste, den tager højde for, det er, om den karakter, der ruller en pool size her, er såret. Så man skal indtaste den fulde pool size, og ikke sige, du skal ikke regne dine penalties for injuries og sådan nogle ting herfra. Det finder den selv ud af. Men hvis du siger, at jeg har en eller anden pool size på 12, så gør den ind, og så siger jeg OK. Så kommer den ind og spørger,
Du bruger er det en specialized skill eller en expertise skill, du bruger? Har du nogle wireless bonusser på det der? Det her kommer den altid at spørge om, uanset hvilket check det er. Hvis det er noget med, at du vil lave flere forskellige attacks, det er noget med, at det er, når du spreder din dice pool mellem flere mål og sådan noget der, ikke? Og modifiers, ja, den bruger man ikke ret meget med den her knap, fordi den har du stort set allerede regnet sammen. Når du siger, jamen jeg har den her samlede pool. Det er mere til andre ting, hvor du bruger værdierne for token. Du kan markere om toer skal regnes med i forhold til glitches. Det er noget, du kan blive ramt af, hvis der er nogen, der bruger edge mod dig. Er der en wild die involveret? Har du købt dig frem til, at terningerne eksploderer? Eller bruger du den regel, der hedder buying hits, hvor der bliver der ikke rullet nogen terninger. Der siger man bare, for hver 4 terning, du har, der får du automatisk et hit. Nå, men når man bruger den her knap, så skal man stort set ikke markere noget af det her, fordi der har du stort set regnet det hele på forhånd, så der siger man bare OK. Og som I så kan se over i chatvinduet, så ruller den en masse terninger. Den markerer dem, der tæller mod glitches med rødt, og hits, dem laver dem store, fede og grønne. For virkelig at markere, her var det godt. Og så skriver den til dig, hvor mange hits du fik. Det er jo så den der generic pool roll, hvor du bare tager. Hvis du så siger, at jeg skal lave et eller andet, hvor jeg skal bruge 2 af mine attributes, så kan du bruge den her knap. Så kan du simpelthen bare vælge, at jeg skal slå en kombination af body og willpower. For some reason. Jeg skal modstå et eller andet. Så går den ind og henter dine værdier. Når det er attribute rolls, der bruger man igen sjældent specialization og expertise, når der har noget med skills at gøre. Og så wireless bonus er også sjældent i den her sammenhæng. Igen, der er højst sandsynligt ikke nogen modifiers. Men nu går den så ned og henter din body og din willpower og siger, at det var så 9 til sammen. Og så ruller den en hel masse der. Igen kan I se over i chatvinduet. Her, der rullede Carly et pænt skod. Fik kun 1 hit. Gennemsnittet ville have været omkring 3. Det er sådan stort set det der, for hver 3 terninger du ruller, kan du generelt regne med omkring 3 hits, det vil være gennemsnittet. Så hvis han havde rullet under 3, så ville det være skidt, og hvis han havde rullet flere end 3, så ville det have været godt. Samme gælder med den næste knap herovre. Attribute plus skill. Det kan for eksempel sige, at hvis vi nu skal skyde på nogen, for eksempel, det plejer at være agility og firearms. Og nej, jeg bruger ikke sådan inside edge action lige her. Det kan man altid gøre, hvis man har betalt edge for at bruge den, så sætter man en hak der. Igen. Og nu skyder Carly sig med sin pistol, og den er han faktisk specialiseret i. Så det skal han lige huske at sige. Boom. Han er også wirelessly smart linked med den, så det giver ham en bonus. Og så har han også brugt en minor action på at sigte, og det giver ham en +1 på dice pool, så det skal han lige registrere her. Nu er det så bare et skud, single shot. Pum. Sender i hovedet på en af et fjols. Så det skulle være det. Så siger han OK. Og så kommer der en masse dejlige dice, og han opnår 5 hits. Det er dejligt. Nå. Men her, der kan man lave alle mulige forskellige med den kamp. Om det skal være willpower, eller jeg vil sige, at det er logic, perception for eksempel. Ikke? Så jeg siger den der. Der er ikke noget her. Jo, det er noget med, hvis han skal prøve at spotte noget sikkert eller et eller andet. Og det er han faktisk specialiseret i for perception. Så ikke det hjælper ham så super meget. Hans totale pool. Ja, kun 5 dice her. Men til det perspektiv, at det her rulle 2, det er faktisk oversnit for det. Så det var dejligt. Der er en speciel type test, der hedder extended test. Der siger man igen og sådan noget. Man vælger, hvilken attribute man bruger, hvilken skill man bruger. Men her,
for extended test, der er den threshold, man arbejder imod. Den er vigtig. Og den kan typisk være sådan noget som 10. Extended test har som regel nogle meget høje thresholds, fordi dem skal man gøre. Der er nogle specielle regler for det. Det kan vi komme ind på senere. Men det var ikke en skill, man kan bruge untrained. Det vil sige, det tjener, hvis du har 0 i en skill, som ikke kan bruges untrained, så siger den, så får du slet ikke lov til at slå. Niks, det kan du ikke. Så kan man sige, lidt længere ned er der nogle specialiserede knapper, hvor de der attributes, der skal bruges, er valgt for dig. Dem, der handler om composure, judge intelligence, lift carry, memory og sprint. Ja, sprint. Hvis man skal sprinte, så slår man for hvor meget bonus man. Basen er 15, plus det antal hits, man slår på den her test. Og hvis man er specialiseret i sprinting, som Carly er, så kan man få endnu flere. Han slår, som I kan se, 4 hits, og det vil sige, at han sprinter faktisk ikke 15, men 19 meter. Med den move action, han tager, når han sprinter. Memory, det er sådan noget, hvis man skal huske noget, det er logic og intuition. Det kan man ikke være specialiseret i, det kan du. Mental stats er ikke lige Carly stærk side. Composure, det er noget med at holde sammen på sig selv, når man er presset. Så, og det, altså, alle de der knapper, der hedder sådan noget, mange af dem her, de er bare, hvad man siger, egentlig de samme som attribute plus skill, eller attribute plus attribute, men hvor valget med, hvad for nogle stats og skills det er taget på forhånd. Det samme gælder, når vi kommer ned til combat. Hernede. Det der attack farm, attack melee, attack mounted og sådan noget. Defense. De er også alle sammen specialiserede udgaver af attribute plus skill. Hvis man siger, at det er et firearm attack, så bum, så har den valgt agility og firearms. Og så kommer man og siger, har du wireless smart link? Jeps, det har jeg. Og jeg har også sigtet. Det her, der får man allerede lov til at vælge nu. Der skal man ikke vælge det samme, når man kommer herover. Det har du ligesom gjort. Du skal ikke give ham en bonus her. Du skal heller ikke sige wireless, fordi det har du ligesom allerede givet. Men til gengæld så bruger han en pistol her. Boom, siger det. 4 hits for han. Hvis han nu havde skudt på sig selv, så ville han jo så nu skulle over og lave et defense. Så går han ind og trykker her og siger, det er hans reaction og intuition, der er bag der. Han er desværre ikke i cover. Til gengæld så har han en mulighed for at dodge. Når man dodger, så lægger man sin athletics oven i de der 2. Reaction og intuition. Og det kan man gøre, hvis man har en minor action i overskud fra sin aktive runde. Og hvis vi nu ser, hvad han kommer ud, det her er man ikke specialiseret i. Sådan noget der, så der må han bare rulle. Der får han også 4 hits. Når man angriber, og angriberen har 4 hits, og forsvaren har 4 hits, så bliver man rent faktisk ramt. Ties goes to the attacker. Så Carly han rammer sig selv. Og når han nu er blevet ramt, så skal han have noget damage. Så trykker man på det damage roll. Attacker hitsene, det var 4. Defender hitsene, det var 4. Lad os bare sige, den der pistol, han skyder med, den har en basal skade på 3. Du skal ikke resiste med willpower, nej. Det er ikke et dump shock og sådan noget. Eller noget damage, bla bla, nej, det er det ikke. Damage-typen, det er physical. Det var ikke en burst fire. Det var heller ikke cold. Der var ikke noget med cold shots eller sådan noget. Så ja. Nu skal han prøve at se. Fordi det basale er, at man får baseskaden, som var 3, plus attacker hits, det var 4, det er 7. Minus defender hits, det var så også 4, så du er tilbage ned på 3. Physical. Men nu kommer der så lige til sidst også et body roll, for at se, om man lige kan ryste nogle af de der 3 skader af sig. Så det er det, der sker nu. Igen, den kommer fra at spørge, om du har noget at spørge, men det har man ikke. Sådan en body roll, det er bare helt straight. Altså, han får 1. Til gengæld er det en glitch, han ruller. Der kommer noget ud af. Men det betyder så, at fordi han ruller en succes, og base damage var 3, så får han lighed 1 fra, så han kommer ud på 2, så han tager 2 physical skade. Og havde han så 3 physical skade i forvejen, så derfor kommer han op på 5. Det kommer den ud og siger her,
Den har været inde og tjekke for damage og sådan noget der. Så spytter den lige ud, hvad er dine nuværende niveauer. And so on and so forth. Der er lige et initiative roll. Det er helt anderledes end alle de andre. Det går ind og tager dine initiative values plus dine initiative dice og ruller dem og sætter dig ind over i initiative panelet derovre, som I kan se, hvis man trykker på det. Det næste her, det er, hvis man bruger Edge og sådan noget. Edge-knapperne, de handler også meget om brugen og det at få, og det at bruge Edge. Og det er meget enkelt, at hvis du siger, at du gainer Edge, så får du en op. Hvis du spender Edge, så går den en ned. Der er en regel, der hedder, at du kan ikke gå videre fra en situation til noget andet. Og have mere end 7 i Edge. Så når man går videre til noget, så siger den, hvis man trykker på den, så siger den, at enten beholder du det Edge level, hvis det er 7 eller derunder, og hvis det er, hvis nu lige siger, at han havde gainet op til 9, eller sådan noget der. Så siger, hvis man så capper, så hopper den ned på 7. Og hver gang man starter en ny session, så starter man med et Edge-niveau, der svarer til ens Edge stat, og det er det, der sker, hvis man trykker på Reset Edge, så ping, så hopper den over og bliver lige med din Edge stat, der hedder Carly 5, som I kan se. Knapperne og Magic, det er igen, hvad det hedder, specialiserede udgaver af de der Attribute plus Skill, især det der Magic plus Skill. Jeg kan ikke lige helt huske Drain Check. Jo, det var, at man siger, hvad var Drain Valuen på den her spad, man lige har kastet, og så kan man skrive den, og så går den ind og finder ud af, hvor meget stun eller nogle gange physical skade du får af det. Så pas på, hvis de er meget høje, de der drain checks, så bliver skaden nemlig physical i stedet for stun. Man kan lige sætte sin tradition attribute. Det er noget, der går ind og har en betydning netop i forhold til nogle forskellige ting med magien, om man lige bruger willpower, eller logic, eller charisma, eller hvad man nu vil. Jeg tror ikke, vi har nogen astrale karakterer. Men i hvert fald, hvis der kommer til at ske noget med det astrale plan, så er der noget, at det er sat op til, hvordan det fungerer med damage force. Det er sådan en, kan man sige, specialiseret combat i virkeligheden for dem. Matrix, der er sat op til nogle, man laver en illegal eller en legal test. Det er der forskel på. Det har noget at gøre med, hvilken skill man bruger. I The Matrix, der får man et helt sæt nye attributter. Dem kan man så sætte op her. Det er noget at gøre med, hvilken noget udstyr du har, og hvad der går med over og sådan noget. Og så kan du, det der med, hvor meget ens Overwatch score, den kan så gå op og ned her. Hans Overwatch score er på 41, så nu kommer der nogen og tager ham. Convergence, som der står. Jeg må hellere få ham ned igen. Nå. Når man så er kommet til skade, så skal man jo også komme sig igen på et tidspunkt. Og den første knap her, check damage level, der får man bare at vide, hvor jeg er egentlig henne. Og sådan der. Det er som man vil lige vil se det hurtigt op i chatten. Så kan man trykke på den. Gør ikke noget andet end det. First aid checks, medicate checks, det er nogle særlige checks, der er i forhold til, hvis man bruger nogle af de ting på en person. Om det lykkes at give noget tilbage på den måde. Men altså de to næste, physical and overflow healing, natural, som også er heal og drain, og stun og healing natural, som også heal og drain. Der er nogle specielle ting omkring drain, at de kan kun heale på nogle bestemte måder. Jeg kan ikke lige helt huske det i hvert fald, men det er programmeret ind i og sådan noget. Så når man trykker på dem, så sker der for eksempel noget, Carly havde noget physical damage, hvis vi siger det skal han jo lige heale noget af. Så har han medical assistance. Hvis han har det, så får man plus 2 terninger på det her. Og det siger vi så, han har. Og det er igen ikke noget rigtigt noget, man kan være specialiseret i og sådan noget der. Så ser jeg bare her.
der var Carly så heldig, at han er god til at heale på alle mulige forskellige leder kanter. Han fik 3 hits, så han healede simpelthen 3 boxes of damage på. Og i hans tilfælde var det så en halv dag, ja. Der står, Carly rests half a day. And regains 3 by. Det der med half a day, det er fordi han er en quick healer. Quick healers, de healer dobbelt så hurtigt som alle andre. Normalt så er healing for physical damage, det foregår per dag. Og physical for stun, eller healing for stun, foregår per time. Hvis man er quick healer, så er det halvdelen af det. Altså per halve dag og per halve time. Så der kan man komme så rigtig hurtigt. Jeg kan kun anbefale den. De sidste 3 knapper, eller 6 knapper, de er til at justere manuelt på de der physical, stun og overflow damage levels. Og det kan man bare gøre, hvis man har lyst til det. For eksempel hvis jeg siger, du er det physical, så kan han lige få 1 til 3, 4, så jeg kan også heale 3, 4, hvis man har lyst til at gøre det manuelt. Lige en enkelt lille rigging ting, fordi et piloting roll kan være godt. Nå ja, det er ikke noget som... der var han godt nok heldigt nogle mand. 7 terninger og 4 hits, det er ret godt klar. Til allersidst hernede, så er der nogle knapper, der hedder noget med states. Det er faktisk ikke uvæsentligt, fordi der er nogle af de her states, der er bygget ind. For eksempel hvis du går i cover, så påvirker det dine defense rolls. Så hvis jeg siger state set på Carly her, så kan jeg sige, at jeg vil godt have ham i cover. Og det er et godt cover, så det er et cover 2. Pling! Så kommer der sådan en skilt frem på ham. Han er i cover. Og det vil så også påvirke hans defense rolls og sådan nogle ting. Altså. Ja, og der er en del forskellige states, man kan sætte der. Og så kan man både clear et bestemt state. Nu var det jo det her cover. Og nu giver vi ham lige en anden state, så vi kan se, hvordan det foregår. Hvis vi nu også lige gør ham dazed. Nu vil jeg ikke have sådan der for eksempel. Hvis jeg så kun slipper, han er i cover, men han holder op med at være dazed, så siger jeg, og så er han stadig i cover. Og så selvfølgelig, hvis jeg så giver ham lige dazed igen. Og hvis jeg så slipper jeg dem begge to på en gang, så gør man sådan der, pum, så forsvinder alle states på en gang. Sådan. Ja. Det er så nogenlunde, hvad det kan indtil videre. Vi må se, om vi får brug for mere end det. Vel mødt i morgen. Og have det pænt så længe.